Vi har samlet fire af vores favoritter i segmentet, for at finde ud af, om de kan slå golfen i en klasse, den faktisk ligger navn til. Der er kommet tre nye bejlere til her det sidste år, og fælles for dem alle sammen er, at de alle er billigere end golfen. Men spørgsmålet er, om de også er bedre? Man kan sige, at golf er et så stærkt brand i det her segment, at den har fået opkaldt det efter sig. Så set i det lys kan man spørge, kan det nogensinde lade sig gøre for en bil at slå golfen i sit eget segment? Det er svært at sige. Ja, Folkevogn Golf er dyr, men den har altså også den bedste kabine, de bedste allround køreegenskaber, den bedste affedringskomfort, den er mest støjsvag, den er mest prestige. Der er jo folk, der vil hæve det, at golfen her er for dyr. Og jeg er måske villig til at give dem ret. Alt afhængig af motor og udstyr, jamen så ligger vi 35-40.000 kroner højere end i resten af det felt, vi har samlet i dag. Det er altså det er næsten 20% oven i hatten for at få en tysk bil med Folkevogn logo. Og sidst ende, så må jeg sige, at jeg er ikke helt sikker på, at golfen kan bære det prisskilt på et udelukkende objektivt grundlag. Peugeot 308, det er det nye store franske håb. Den her bil, det er et gevaldigt løft over de to foregående 3-serier. Altså den, der hedder 307, og forgængeren til den her, der faktisk også hedder 308. Hvad kan man sige, den numeriske udvikling er stoppet, for så vidt angår Peugeots modeller. 308'eren, jamen den er relativt nem at elske. Det første, man bemærker, det er, at den har en kabine af væsentlig højere standard, end man sædvanligvis finder i en fransk bil. Vi næsten våger at påstå, at den her kabine den er på niveau med den i Golf. Men også kun næsten. Det er et rigtig, rigtig flot kvalitetsløft, og den ligger helt klart over den i Mazdaen og i Skodaen. Rent køredynamisk, jamen der ser det også godt ud for Peugeot. Den kører rigtig godt, den er faktisk sjov at køre, modsat tidligere tiders Peugeot. Peugeot, de sværger stadig til at montere ret i størrelse go-kart, og det måske falde i nogen smag, men hvis man er nogenlunde på min højde, jamen så kan man altså ikke se instrumenterne, når man ligger og kører, og det kan godt være lidt smågenerende. I sidste ende synes jeg ikke, at 308'eren virker lige så køredynamisk fokuseret som en bil som Mazda 3. Og det er egentlig også okay. Den bejler måske i højere grad efter en rolle, som Golfen har det. En solid allrounder. Og set i det lys gør den det rigtig godt. Den er stadig billigere end en Golf. Lige omkring 30.000. Den her bil, den ligger prismæssigt lige ud fra en Skoda Octavia. Og der kan man sige, at Skodaen tilbyder jo væsentligt mere praktikalitet for pengene. Så man kan sige, at 308'eren har en tangerende til eksklusiv kabine. Og den er faktisk også overraskende komfortabel herinde. Med det sagt, jamen, så kan den ikke helt komme op på siden af Golf i nogle af disciplinerne. Men den er næsten lige så lækker og næsten lige så komfortabel. Og det er ret godt gået, når den er ca. 30.000 kroner billigere. Jeg kan lide Skoda Octavia lige så meget som den næste biljournalist. Jeg ved ikke, om jeg synes, det skulle have været årets bil. Jeg er i tvivl om, hvad Skoda Octavia bringer af nye ting til bordet. Så vidt jeg kan se, absolut ingenting. Det er en snusfornuftig bil til en snusfornuftig pris. Det, der jo er hele humlen ved Octavian, det er, at du får en Golf på en forlænget platform med et kæmpe bagagerum til 30.000 kroner færre. Og det er jo en gevinst i sig selv. Så hvis det er, at du har behov for den her plads, og du sætter pris på den her platform for Golf, og der er også nogle solide motorer, og det er en god langtursbil sammenlignet med nogle af de andre her, jamen så er Octavian måske for dig. Men har du bare den mindste interesse eller passion for biler, jamen så er Octavian ikke for dig. Fordi Skodaen her, den er nøjagtig lige så tør som en Marie Kix i Sahara. Den koster cirka det samme som en anden deltager her i feltet, en Peugeot 308. Den er lidt dyrere end Mazda 3, og den er dårligere udstyret end den begge to. Til gengæld så er den så 30.000 kroner billigere end en Golf, og den er større. Jeg ved ikke, om den er mere komfortabel eller mere støjsvag. Jeg synes egentlig, at Golfen vinder i den kategori. Ordnet set så vil jeg sige, at Octavian den er 80% af hvad en Golf er. Og så får du så den øget praktikalitet oven i hatten. Men det er altså, hvis du kan leve med, at den er så forbandet kedelig. Mazdaen her, den er nem at elske af flere årsager. Det ene er, at det er suverænt den billigste bil i klassen. Det er også den bedst udstyret. Og det er den, der kører bedst, suverænt. På minussiden, der er den ikke helt komfort- eller støjmæssigt med.
den er ikke langt bagefter biler som 300 Octavia, men den er ikke helt på samme niveau. Golfen, den er bare en anden klasse. Udover det, jamen så har den et relativt begrænset motorudvalg lige pt. Der er en 1,5 liters diesel på vej til den her. Men indtil da, jamen så er mindste diesel, du kan få til Mazda 3 med 150 heste. Og det gør det til en halvpivet affære. Når den lille diesel kommer, så bliver den her bil for alvor konkurrencedygtig. Det er også værd at nævne, at Mazda opererer lidt utraditionelt vanker motorer. Og det vil sige, at de ikke anvender turboladere som alle andre biler i testen på deres benzinmotorer. I stedet for, så har deres benzinmotorer verdens højeste kompressionsniveau for en produktionsmotor. Og det er jo imponerende nok i sig selv. Men det betyder til syvende og sidst, at deres motorer er tørstigere og ikke har lige så meget moment fra lige så lave omdrejninger som rivalerne med turbo. Som bilentusiast, jamen så er det her uden tvivl mit valg i klassen. Jeg pendler cirka 90 km om dagen, og på trods af det, så vil jeg ikke have noget problem med støjniveauet her i Mazda 3. Det er selvfølgelig en personlig sag, og man bliver selv nødt til at tage en tur ned til forhandleren og prøve det af. Hvis man kan leve med støjen, så er det her definitivt valget i klassen. For vores vedkommende, der er der ikke nogen tvivl. Golfen er stadig den bedste allrounder i klassen. Men de her biler, de er også relativt forskellige. Man siger, Octavia'en, det er jo den super praktiske. Mazda 3'eren, det er den velkørende. Det er nok Peugeot 308, som egentlig ligner Golfen mest. Om Golfen er pengene værd, de ekstra penge værd, for den koster altså 30-35.000 mere end alle de biler her. Det må man selv afgøre.